Jeg opdager nu. Okay. Ej, så skærm. Hvorfor kan jeg gå? What the fuck, Marcus? Ja, du skal lige hoppe for at se det. Okay, du skal prøve at tage en auto sniper. At West er den værste update til CSGO. Hvad mener du? Jeg så et eller andet video, den værste update. Jeg tror, det var en update eller sådan noget. Det ved jeg faktisk ikke. For jeg har ikke spillet CSGO i så lang tid. Oh yeah. Og hvor fanden fik du den her? Oh my god. Hvor fik du den hen? Bro. Prøv at kigge min Nova, Nå. Men hvad? Jeg har ikke skin. Så. Det er et skin. Ja, det. Novaen er det værste lort overhovedet. Ja, det. Ja. I min så det er. Det er det jo så. Hvad er det, du bruger? Nikkev? Ja. Nikkergev. Nikkerskev. Det er ikke en cheating, tænker jeg nu. Er du klar til at se noget irriterende? Ja. Skyd. Hvad er det irriterende? Hvad? Hvorfor er det det? Det er godt til. Nå, det er derfor. Sådan der. Er det ikke irriterende? Run and gun, motherfucker. Den her, jo, det er den. Hvor går de så højt? Fordi der du har sat den på højeste speed, bro. Jeg sætter den ned. Nej, bare. Jeg spiller vel. Okay. Oh. Hvad? Den her, den er lort. Den her er lort. Scout. Nej, den er faktisk mega OP. Den er en SSG 08. Den er stadigvæk fucking god. Nå, okay. Hvad var en smule igennem? Hvad? Fuck. Du kan ikke smide med granater, medmindre der du har dem. Der er flere herovre. PP. Jeg kan holde kun nede for voice chat. Hvad? Skal man holde kun nede til voice chat i det der fucking spil? Det ved jeg ikke. Bro, her. Kom her. Hvad? Kom herover. Herover. Nå, det er jeg nu.
Der er flere våben her, og der er en af dem, der hedder PP. PP. Det er flot. Hvis der du bruger PP, ikke også, det lyder fucking awesome. Hvad med P90? Den er også OP. Nok. Der skal en sniper igen. Hvad er det? Fanden er det? Den er auto. G3 SG1. Det er en autosniper. Er den god? Nej. Altså, den er god for at være en autosniper, men det er ikke rigtig nej. Duel! Ja, dual pistols. One eat up. Ah! Det er måske den der hedder dual pistols. Bro, kig på den her, ikke også? Det er en pistol, ikke også? Ja, det er en pistol. Det er swag ass pistol. Et nyt kart, ikke Marcus? Så må du Call of Duty Black Ops 1 til PC. Black Ops 1. Det er jo lige blevet remastered. Nej, det er Call 4. Nej, det er ikke udkommet endnu. Det bliver først remastered i... Jeg snakker om Call of Duty Black Ops 1. Ja, Og det er Call of Duty Modern Warfare. Eller det er noget Call of Duty 4 eller sådan noget. Call of Duty Modern Warfare 4 kommer med det nye. Med det nye Infinity Warfare. Hvis du køber Infinity Warfare, så får du Call of Duty 4. Jeg snakker om Call of Duty 1 er blevet remastered. Nå, jeg snakker om Call of Duty Black Ops 1. Ja! Det er den, der er blevet remastered. Hvorfor er det der, du ikke vil fatte det? Hvorfor er det? Den er okay nok, den der. Fuck off. I'm gonna create a beast. I can't hear shit! Er den her ikke... Den her negative... Er den ikke OP? Jo. Det er især fordi der er der unlimited ammo.
Calm down. Holy shit, jeg kunne ikke høre et skid. Jeg har bullet holes alle vejen. Fuck, mand, nu kan jeg høre noget. Fucking hell. Jamen, altså, jeg har lige slået min musik med mig. Hørte Det du var musik? fuldstændig sindssygt før. Hørte du musik, når du spiller? Nej. Det var den her, når der er den skød, så meget så larmede den. Kæft. No one needs to get our coke. Autosniper. Just saying, autosniper OP. Jeg prøver bare at om jeg kan finde nogle secret weapons. Watch out behind you! You're gonna get took over! America, motherfucker! What? I ran out? Nej. Hvad fanden er det her grimme lort? By the way, tryk på F, så kan du se dem. What? I ran out. Nej, du fik sikkert skiftet over til et andet secondary. Den der er fucking OP lige nu. Hvad laver du? Eksperimentere. Auto shotgun, motherfucker! Der kommer ikke spawn, Mark. Okay. Det er han. Hvordan afstrækker. Wait a minute. Shh, shh, shh. Is that all you can do? Man, I suck with this gun. Noget hvor at bossene kan like I don't know, walk, shoot. Det ved jeg ikke. Hvad har jeg lige gjort? Den har jeg gjort nu. Oh god, what have I done? What did you... What in the fuck did I just do?
Du. You crashed the server! Serveren er crashet, spillet er crashet. Lad os spille noget andet. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Så Dude, jeg kan ikke høre, hvad du siger. afbrud din forbindelse til serveren. Du løber. Gå ud af serveren, mand. Ja, det er Gå ud af serveren! Kill it! I got kicked! Kill it! Fuck, mand. Nu siger den ikke den der auto-shot. Fuck, dude. Skal vi spille noget andet? Ja. Hvorfor der? Ja.